Noget af det sjove ved den her familie er, at når der kommer gæster på besøg, så laver far, som er Gud, som så er Uffe, laver altid løgsuppe. Mikkel, han siger, at suppen er lavet på gas. Ja, min egen gasflaske. Fuck, jeg har også en. Faren Uffe, han lager løgsuppe. Løgsuppe. Og den suppe, den skulle vi spise rigtig mange gange. Den smagte simpelthen som en pus lort. For helt livet. Den dag havde vi lidt dårligt i maven, fordi den blev kold. Og den blev stående i lang tid. Og der sker ting med løg, altså, hvor timevis har gået. Så det kan jeg ikke anbefale. Prøv at høre her. Hvis du kan forestille dig en suppe, der er baseret på, jeg ved ikke hvor mange bouillonterrænger, der er sådan en pakke, der, lad os sige, der er 20, og så omkring 2 kilo løg, 0,5 liter vand, og så en flaske snaps, og måske lidt oven i hatten. Ikke? Hvis man bare lige prøver at give det en tanke et øjeblik, så tror jeg også, at man er klar over, at den rev sgu i de nedre regioner. Det er i hvert fald en dejlig suppe.